Mit navn er Janne Jørgensen. Jeg har som sagt været skadet noget tid nu, som jeg har kunnet læse på badminton.dk. Derfor så har jeg selvfølgelig ikke trænet så meget. Jeg har trænet det, jeg har kunnet. Udover det, så har jeg haft tid til at lave nogle små finurlige slag og lidt anderledes træning, og det er det, jeg gerne vil vise her. Så det slag, jeg gerne vil vise. Jeg håber, det var sjovt og godt. Jeg glæder mig selvfølgelig rigtig meget til at blive klar igen, og jeg håber, jeg kan få lov til at lave det her slag en gang i ligakampe eller de udenlandske turneringer.